det er bare... Jeg kan selvfølgelig også bare skrive, klokken er ikke 12 endnu. Brian er bare dumt, så. Det kan selvfølgelig bare ligge der. Dumme, dumme drone. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Jeg er lige landet ude i bussen. Godmorgen, godmorgen. Og nu er ruden ren, så nu kan vi også køre. Jeg havde hørt noget snak om, og vidste godt, at det her det vil ske. At få en ny gammel dreng med på turen. Lad os sige det så i stedet for, fordi jeg har kørt med ham før, jeg kender ham. Og moren kender også mig. Der er sådan lidt skulderklap i det, fordi moren hun forsøgte at gøre, hvad hun kunne, for at han kom over på mit vognløb. Hvor kørselskontoret eller kommunen så et eller andet sted bare var ligeglad med det ønske. Så det vil sige, at min Uber-fyrst, han må jo lige flytte lidt rundt på folk, for at det kunne gå op i en højere enhed. Så igen, altså, moren fortæller mig, at barnet godt kunne lide at køre med mig, og har haft problemer med andre. Problemet er det måske ikke. Man har ikke haft den samme forbindelse, ikke haft den samme glæde over at skulle ud i køretøjet, som han åbenbart havde med mig. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal forklare det, men moren sagde i hvert fald bare, at han har ikke været glad for andre chauffører, som han har været for mig. Og det er så, hvad jeg har at forholde mig til. Så det er jo det, jeg går ud fra og tænker, det er der en eller anden form for skulderklap til mig, det er det i hvert fald. Så ham skal jeg lige have fundet ud af, hvor han bor. Jeg har set adressen, men altså, jeg skal lige have den plottet ind på GPS'en, fordi jeg kender den ikke, trods at den ligger totalt lokal i byen. Det er sjovt nok. Ej, hvis den her citron ikke lå i midten, så havde vi tre Renault på stribe. Det var en citron, der lå i midten, og vi lavede det hele. Der var en Clio foran, og en Clio bagved, og en Magana et eller andet sted. Og nu drejer Clio'en af, det første Clio. Det er en leg, som en af mine ekspartnere har lært mig, når vi sad og kedede os ude på landevejen for at holde os vågen. Man kunne bare kede sig. Det må man nok gerne. Man må gerne kede sig, og så... Hvad er der sket her? Hvorfor er du gået ud? Jeg snakker lige til den der dims, jeg til at sidde herovre i vinduet. Den lyser ikke mere. Hvilket undrer mig lidt, for jeg har ikke slukket for den. Og ja, velkommen i flyderen. Ja, det havde jeg glædeligt glemt. Nu kom jeg op i fart, kunne jeg mærke. Så kom det der flyderi tilbage. Så det var nok derfor, jeg egentlig synes, der var en verden til forskel. Det var fordi, at da jeg havde puttet luft i, der kørte jeg kun bykørsel og mærkede det ikke på samme måde. Jeg mærkede det heller ikke nu, før dengang, da jeg satte farten op. Der skulle jeg egentlig... Nej, jeg drejede jo også der. Jamen, det ved jeg altså lige smidt. Men pointen er bare, at det er en flyder nu. Flyderbussen! Det er ikke racerbussen. Det har det været. Men nu er det bare flyderbussen i stedet for. Velkommen til. Ja, der er blevet lidt ændringer i køreplanen. I forhold til de børn, der er herude. Jeg har fået en ekstra en med, som jeg har haft før. Jeg ved ikke, om jeg fik sagt det ordentligt før hen, men det var et skulderklap fra morens side, at moren ønskede mig som chauffør til den kære dreng her. Det tror jeg, fik sagt på en mærkværdig måde, men jeg er ikke sikker. Men dengang nogen fandt ud af, hvad det var for en køretøj, der pakket op til hendes hus. Der var sådan, munden gik hernede fra til helt op til ørerne. Så hun var meget glad for at se mig, det kunne jeg i hvert fald godt mærke. Og så, jeg fornemte ikke rigtigt på drengen, men bare det, at der er ro i sind, det er jo skønt nok et eller andet sted. Men skolen har lavet noget bebop, så det vil sige sig, at han hører til en anden afdeling af skolen, noget der hedder outdoor. Men jeg, da det står på adressen, er jeg nødt til at aflevere ham der, for ellers så får de det aldrig ændret. Så moren hun vil ringe ind i dag. Jeg satte ham af deroppe i dag. Og på den måde, så må skolen jo så observere, at der er noget, der er galt i adresseleveringen. Og jeg spurgte nemlig også moren, hører han ikke til ude i outdoor, eller han blev flyttet ind på storskolen? Ej, han hører stadigvæk til ude i outdoor. Fint nok. Jamen, jeg skal bare lige høre. Jeg er bare nødt til at gøre det sådan, fordi det er det, der står. Så må de få det lavet om, hvis det ikke er det, der skal være. Fordi der var nemlig også en anden dreng, som blev flyttet ud i en anden afdeling i dag. Så jeg sad også her og snakkede med mig selv, tænkte med mig selv, tænkte for mig selv. Og lige pludselig kommer den her stemme ud af det blå, og den passede ikke til den store dreng, jeg havde, og den passer ikke til den store pige, jeg havde. Er der nogen, jeg har glemt at sætte af op på storskole, tænker jeg simpelthen det første. Der er noget galt her. Gud, nej, det er rigtigt. Der er en, der blev flyttet ud i en afdeling i dag. Det er rigtigt. Han skal af derude. I sidste uge, der fik jeg at vide af Uber-fyrsten, at sådan og sådan og sådan. Og han skal op i en anden by, der ligger ganske kort herfra, hvor der også ligger en skoleafdeling, der er lukket ned. Privatskolen er ikke blevet startet op, og jeg tror ikke, der kommer en privatskole. Så Skørping Skole overtog den skolebygning derude og har fået en ekstra afdeling. Og der stod der i papirerne til at starte med, at han skulle leveres ud, og han har hele tiden sagt til mig, at han skulle afleveres herude. Så jeg har ikke været i tvivl om, hvor han skulle afleveres henne. Men hvis skolen har så åbenbart skrevet en forkert adresse, og jeg tror, Uber-fyrsten har forhørt sig lidt omkring for at være sikker, fordi at jeg har sagt, hvad jeg har sagt, og fået at vide af drengen. Så derfor så tror jeg simpelthen, at der er blevet lige undersøgt i sagen og spurgt lidt nærmere til, hvad går det ud på, hvor hører drengen til henne, fordi
Jeg har en chauffør, der siger noget andet, sammen med en dreng, der siger noget andet. Hvad er pointen her? Så jeg ender jo så med at blive ringet op af Yberfyrsten og få at vide, du har ret, Brian. Det er rigtigt, han skal derud. Tak fordi du siger det, siger jeg så. Og det er sødt af ham også at erkende det et eller andet sted. Lige at ringe op og så sige, den er så god nok. Fordi det kunne også godt være, at de har lavet om i papirerne, lavet om i afdelingen. Det kan godt være, at drengen han har misforstået noget, men han havde været med derude, ved jeg. Og han havde været med ude at se omgivelserne og sådan noget, sådan, så de ligesom forbereder drengen på, nu flytter du afdelingen, det er det her, du skal være. Så det er jo lidt sjovt, at drengen han godt ved, hvor han skal være. Men skolen har skrevet en forkert adresse, eller leveret en forkert adresse, eller et eller andet. Så for at vi ikke skal igennem den mølle igen, så tænker jeg, nu gør vi det, som det står. Og så tager vi den derfra. Så i dag der fik de ham derinde, og så må vi se, om den så ikke er ændret til i morgen. Så skulle jeg gerne have 3 adresseafleveringer. Og det var egentlig sjovt nok, fordi jeg gik ind og undersøgte, hvor vil de egentlig gerne have, at han skal sætte sig af hen. Og spurgte oven i købet moren. Det ligner ikke meget at gøre sådan noget. Det sidder jeg undersøgt bagefter. Men fordi jeg præcis ved med den her dreng her, hvor han skal hen, så er det jo så simpelt, som det overhovedet kan blive. Eller hvad? Jeg er på vej over for at tanke. Vi er mange 4 streger, da vi startede op i morges. Nu er jeg på 5. I princippet skulle det have halv tank. Jeg kom frem til, at mit regnestykke vist nok var forkert. Sidste gang, jeg lavede et regnestykke på den der tank der. 10 streger, 80 liter. Det er vel 8. Det er vel 8 streger. Nej, det er vel 8 liter. Hvordan siger man det? 8 liter per streg. Ja. 8 liter per streg. Jeg tror nok, jeg kommer til at sige 10 liter per streg. Og så skulle der kun være 8 streger. Og det er der ikke. Men der kører 10 liter. Eller 10 km literen, cirka, hvis du kører pænt. Altså, det lyder ikke af mig, men når du så har sådan en bus, der er sådan en stor bus, som vores dobbeltdækker for eksempel. Altså, den kører, hvis du kører pænt, så kører den måske 3 km literen. Altså, og når du så sparker til en, så 1,5 liter. Eller 1,5 km, 3 liter. Ved du, hvad jeg mener? Okay, vi tager fra toppen her. 1,5 liter per kilometer. Nej, 1,5 km per liter. Ja, okay. Ej, det er lidt vildt et eller andet sted. Altså, det store skrum, skal have så meget drik. Men så forstår man også godt, den har et gabagerum, skulle jeg til at sige. Et hvad for noget? Et gabagerum? Hvad er det for noget, Brian? Ja, det er de der steder, der, hvor du putter gabage ind. Har du aldrig hørt om det? Jamen, der kan være så meget gabage i en bus, det kan der altså. Også i en lastbil, der kan være rigtig meget gabage. Gabage? Du mener ikke hende der med en stor numse? Nej. Okay. Hun hedder også Kadash, eller Kudash. Ja, Kadash. Så det er ikke hende, vi snakker om. Nej, okay. Prøv lige at tage den forfra, Brian. Ja, tak. Hvorfor kan jeg ikke sige det ordentligt lige nu? Starter på B. Bagash. Lige præcis. Hvad var det, du ville sige med det? Det ved jeg ikke. Jo, det var, at der kan være så meget bagage i en tank. Men det er ikke det, jeg vil sige. Det, jeg vil sige, det er, der kan være noget med en 800 liter i sådan en tank. Er det Volvoen, der har en tank på 800 liter? Og så har vi nogle af de andre busser, der kun har en 400 liter. Og så er der nogen, der har 600 liter. Men det er altså meget. Er du rådden i skur? Det er meget brændstof. Så prøv at tænke på, hvor meget sådan en tankvogn, den kører rundt med. Og hvor mange gange de skal forbi sådan en tankstation, når vi alle sammen vi kommer ind og henter en 400 liter, ikke? Det er vildt egentlig. Der kan maks være 80 liter i den her. Det er i hvert fald, hvad jeg har fået at vide. Jeg har aldrig prøvet at køre den ud til reservetanken. For det tør jeg simpelthen ikke. Og det er fordi, jeg ved, at diesel det skal luftes igennem, før du kan køre igen. Hvis du først har kørt en dieselmotor tør, hvilket du ikke må være. Du må ikke køre diesel tør. Det må du faktisk gerne med benzin, underligt nok. Hvilket minder mig om, at jeg slog græs her i weekenden, ikke? Og så står jeg der og hiver den der snor der, fordi nu er det nemme at have gang i den græslåmaskine der, og så tænker jeg, det var da mystisk. Jeg har lige trukket den ud inden for skuret der. Jeg tænker, det var mærkeligt. Jeg kiggede efter en choker. Ja, den sidder oppe i håndtaget. Nå, er det rigtigt. Så kig efter den der pump der. Den kunne jeg ikke finde. Nå, jeg kan vide, om du slet ikke har. Det har han jo ikke, fordi du har en choker. Hvad skal du så bruge en pump til? Det er rigtigt. Det er sådan set, at pumpen gør det samme som choker. Nå ja, okay. Så trækker jeg lige lidt mere i snoren. Der skal I bare ikke give en dyt bot. Kan jeg vide, om jeg har taget fat i det forkerte håndtag? Jeg retter håndtagen til. Og så kan jeg godt mærke, at nu trækker jeg selve motoren rundt, og inklusiv bladet. Og det er jo ikke det, jeg skal. Nå. Brian. Prøv lige bare for sjov skyld at tjekke tanken. Altså, jeg skruer den der, så går jeg bare... Det var tørstig. Meget tørstig. Og jeg står lidt og tænker, jeg har svært ved at forestille mig det. At jeg kunne finde på at lade den løbe tør, sådan så den ikke stod med benzin i og vinteren over. Jeg har svært ved at se det for mig. Jeg har svært ved at forstå, at jeg kunne finde på sådan noget. For det ligner ikke mig at gøre sådan noget. Men det lader det vist til at være tilfældet, jeg har gjort. Så...
Det forstår man jo ikke, at man gør sådan noget. Jeg forstår det i hvert fald ikke. For jeg har ikke gjort det før. Jeg har haft den græslemaskine i en 3 år nu, ikke? Men derimod, så kan jeg godt tænke mig at få pillet rotorbladet af, eller bladet af nedenunder. Og jeg ved, at du har olie i, jeg ved, at du har et partikelfilter i, og du må... Eller partikelfilter hedder det måske ikke, men det er et eller andet filter i hvert fald, okay? Og det sidder inde i den der motor der, og sørger for, at ting er, som de skal være. Og olien, den kan glide over i det her filter her, har jeg fået at vide. Så den må ikke komme op over en vis hældning. Og hvad retning kan jeg ikke huske. Og så at jeg tænker, hvordan delen får jeg så de blade af? Fordi jeg kunne egentlig godt tænke mig at få det sleven. Fordi når græsset bliver en vis længde, så er det ligesom at... Så slår den det bare. Altså, jeg får en lussing i stedet for at skære det. Jeg føler ikke, den skærer det. Jeg føler bare, at jeg får lige en lussing, den blade der. Eller græsset får en lussing af bladet, så græsset ligger sig ned. Jeg føler ikke, det bliver skåret. Og så har jeg samtidig også nogle... Jeg tror, jeg har haft et eller andet... En musgris eller en muldvarp på besøg over vinter. Fordi jeg har nogle huller, der går nedad. Jeg har nogle jordknolde, der går opad, som aldrig har været der før. Og nu er jeg ude i at tænke på, hvad må det koste at få sådan en anlægsgartner til at køre en kultivator igennem det hele og få fjernet alt, hvad der er buske. Det bliver mega kedeligt for Kirsten, det ved jeg godt. Men jeg hader frugttræer, jeg hader gren, jeg hader alt muligt, der har noget med... Det eneste, der skal klippes, det er min hæk rundt om huset. Blaster. Jamen, jeg er mega træls, og så kunne jeg godt tænke mig at få den så plan og flad, at jeg kunne sætte en robotklipper derud. Så skal der slås græs af mig en gang om året. Naboen, jeg er så misundelig på ham over ved siden af. Er du sindssygt, jeg er misundelig på ham, mand. Jamen, det er helt åndssvagt. Han har nemlig fået gjort det, men det har taget ham noget tid, og det har taget ham noget år og noget arbejde og, noget, og så videre. Men han er kommet frem til, at han har kun et lille bed op mod min hæk, og resten, det er græs, og det klarer en robotklipper. Ja, vi ønsker mig. Nå, jeg kører over tanker. Vi ses. Hvornår ses vi egentlig igen? Vi ses ved 12 børn. Vi ses ved 12 børn. Jeg er træt af mig selv lige nu. Jeg var ude at flyve med min drone i går. Der styrte den ned. Og så fløj jeg med den efterfølgende. Det fejlede ingenting. Så jeg lige flyve med min drone nu her. Og så lige tage en sekvens, som jeg kunne få til at passe ind med et eller andet sted. Hold ned, hvor jeg er træt af mig selv, mand. Fordi det, jeg skulle have haft gjort, det var at holde fokus på opgaven, der er foran mig. Hvad var jeg gerne ville? Jeg vil gerne have et billede. Hvor vil jeg have et billede fra? Opfra. Men fordi at jeg er, som jeg er, og synes, at alt skal optages. Jeg er taget afsted, eller jeg har fået den til at starte op, og den propellerne snorer, og den kommer op, og den starter op, og den letter. Og så flyver den lidt ud af bussen, og så tænker jeg, Gud, jeg skal da have starten med. Så jeg flyver baglands. Det sker der ikke noget ved. Jeg får den reguleret lidt til, og så passer det med, at der er et eller andet briseagtigt, et eller andet, der lige blæser lidt til en, så den fatter ikke rigtig fint, der sker. Så flyver den over i sofa-ryggen her bagved. Og smadrer et par blade. Styrter ned. Så nu ligger den derovre, jeg er enormt sur på. Og jeg er enormt sur på mig selv, for det er mig, der har ødelagt den. Den er ikke gået i stykker. Jeg tror bare, jeg skal skifte blade, og det er det. Nu skal jeg hjem og finde skruetrækker, der passer der til. Men først så vil jeg have redigeret, så jeg får styr på det. Fordi jeg gider ikke, at redigeringen den hænger, på grund af, at jeg ikke kan finde ud af det der. Så kan jeg sidde og nørkle med det en gang i aften, når jeg er færdig med at redigere og alt sådan noget der. Så kan jeg mosle med det. Der. Redigeringen skal ikke være det, der trækker. Så nu tager vi lige en ting ad gangen. Redigering først, og så må vi kigge på de blade bagefter. Men der er højlys dag, eller højlys morgen, hvad hedder det? Der er en pæn sol i hvert fald. Der er godt lys. Og jeg har taget et ND-filter højere på, og jeg kunne se, at... Jeg kørte med et ND-filter i går, og det var nummer 16. Jeg er oppe på 64 nu, og jeg kan se 64'eren, den trykker det derned, hvor jeg gerne vil have det. Det er nok den, jeg skal køre med på sådan en dag som i dag. Og sådan en dag som, altså du kan se, solen lige i ansigtet på mig der, ikke?
Så jeg er lidt sur på mig selv. Jeg kører hjem og redigerer, og klokken er ikke over 12. Det er derfor, vi ses nu. Her den anden dag. Her den anden dag, det er så i går. Det er så lørdags. Det er noget i den stil i hvert fald. Der var der en inde på chatten, der spurgte mig, hvor hurtigt kan en flue flyve? Og så sidder jeg jo straks og tænker, det kan vel flyve 25 km i timen, tænker jeg. Og så kan jeg godt mærke på mig selv, jeg er ikke tilfreds med det svar. Fordi det var bare, og jeg troede personen havde svaret. Jeg troede personen vidste et eller andet, at det ikke bare var sådan, spørg Google / Brian. Så da personen ikke vidste, jeg har ikke vidst det sådan 100%, eller jeg gav jo bare slag på tasken, skud på tasken, hvad kalder man det? Så gik jeg ind og tænkte, jeg undersøger det lige på Google. Google kommer så med det svar her, der hedder 7 km i timen, eller over 7 km i timen, og så tænker jeg, 25 er også over 7, ikke? Men det er nok mere sådan inden for rimelighedens grænse, så måske et sted mellem 7 og 10 km i timen. Den slog så, hvad delen var det var? 20.000 vingeslag på et minut, og det er derfor, vi hører den der summe. Det er jo ikke så meget det, og det er en almindelig stueflue, der snakker om her. Det er den, jeg fandt svar på. Så sidder jeg så bare og tænker, hvad så? Hvorfor? Hvordan? Hallo? Hvor? Hallo? Hør lige efter. Prøv at forsøge at sige noget. Når vi nu kører et køretøj, så en gang imellem, så kommer der sådan en flue ind, og bier og andre ting og sager, der kan flyve, ikke? Så sidder jeg så bare og tænker, hvorfor hænger den op i forruden? Hvorfor ligger den ikke ned i bagruden fuldstændig mast op mod væggen og tænker, fuck, det her det går hurtigt. Altså, den hænger jo stille ind i luften, ikke? I princippet så burde den hænge i samme position, indtil den rammer bagruden. Fordi det er bilen, der flytter sig. Det er jo ikke den. Det er jo ikke. Så i princippet så kan en flue flyve 80 km i timen, hvis den ikke har vindmodstand. I princippet. For den bevæger sig her. Hold kæft, jeg snakker. For den bevæger sig jo herinde. Men vi bevæger os jo hen over jorden. Den hænger bare heroppe i luften. Hvad giver den tilladelse til at... Altså, hvis du er oppe i fart, og du smider noget ud i køretøjet, ikke? Så falder det jo sådan der, ikke? Det er jo så på grund af vindmodstand og sådan noget. Men du skal ikke komme og fortælle mig, bare fordi at der ikke er nogen vindmodstand, så rotationen på noget, der hænger i luften, den samme som... Det giver ingen mening for mig. Så jeg vil bare lige vende den mere, fordi det synes jeg var lidt mærkeligt. Nå, men det er så nogle af de der mange spørgsmål, der florerer inde i mit hoved. Jeg sidder så bare og tænker, klokken er 12, jeg har fået skiftet propeller, skidtet har været op at flyve, så jeg er meget, meget glad, meget, meget taknemmelig, og min drone, jeg vil så straks ind og bestille nogle flere, fordi det bliver jeg nødt til. Hvis jeg er blevet om at skal flyve så dårligt, som jeg tydeligvis er gang i, så skal jeg... Helt seriøst, der er måske 70 cm derimellem. Nu ved jeg ikke, hvor bred sådan en propelfætter, der den egentlig er, når den først har slået vingerne ud, og propellerne de kører. Men så tror jeg ikke, der er meget mere end sådan lige til husbehov ude i hver sin side. Så der skal jo ikke ret meget til, for at den lige knalder ind i stingerne, eller jeg bevæger den for meget til, den laver sådan en sidevejs en over. Ja, det var ikke så heldigt. Men nu er den oppe, den er nede, den er fløjen, den har... jeg var lidt bange for, at kameraet var gået i stykker, fordi at der var på et tidspunkt, da jeg bevæger kameraet op og ned, for at se, om den fejler noget. Og det gør den så heldigvis ikke. Men jeg har ikke set videoen endnu. Men ud fra det, jeg har registreret, så tror jeg, det var signalet imellem dronen og telefonen. Men jeg er på vej op på Storskolen for at hente mine 12 elever. Der er min læbepige og en anden pige. Og den anden pige, den lille pige, hun har meldt pas. Moren har været op og hente barnen fra skole af, fordi den var syg og dårlig. Og den er blevet hentet hjem igen. Så jeg blev fri, sagde hun så. Så siger jeg, jeg fortæller hende så ikke, at jeg har min læbepige, jeg skal op og hente alligevel. Men det er jo sødt af hende at informere mig, så jeg ikke skal holde og vente på hende i hvert fald. Og det kan jeg godt lide, at jeg får den slags informationer. Så jeg er på vej på Storskolen for at hente dem. Yberfyrsten, han ringede her klokken 10 minutter over, nej jo 7 minutter over, 7 minutter over 9. Og siger, Brian, er du ikke sød at tage den og den vognløb over, fordi at jeg har en dreng, der skal hentes. Og han skal køres ud over til Skørping Storskole. Og jeg har ikke engang gået i gang med min redigering endnu. Jeg har faktisk lige lagt det første klip ind på min tidslinje. Og så havde jeg bare tænkt, nej, nu kommer jeg til at hænge bremsen med det her i dag. Fordi så kommer jeg hjem igen, så har jeg knap en time. Og så skal jeg afsted, så skal jeg op og hente børn op på Storskolen, som nu er her klokken 11:30. Ja, klokken 12, ikke? Så jeg vidste godt, at så skred min dag fuldstændig. Åh, jeg begyndte at blive nederen der. Men igen, det er mit arbejde. Jeg ved det godt. Jeg ved det godt, det er mit arbejde. Der er ingen, der... Jeg har... Det er så fint.
Og så tænkte jeg, okay, jeg skynder mig at klippe så meget jeg kan. Næste 13 minutter efter, jeg har lagt røret på med Überfyrsten. Så siger jeg så er det bare knoklet på, Brian. Og så ringer Überfyrsten, ja, næsten ligesom han har lagt røret på. Ja, det er angående den dreng der igen. Det er en aflysning. Yes! Så jeg fik min tid til at sidde og redigere, så jeg redigerede og gjorde, hvad jeg skulle. Og så gik jeg ud, og så kiggede jeg på den der propel der. Fik det ordnet. Sendte den op, sendte den ned, og det var så fint. Ej, mand. Jeg kunne bare lige se, at det røg hele min dag for mig. Fordi hvis du først og bagefter på redigering, det har sin fordel lige at komme hjem og starte tingene op. Og lige se, hvad er det egentlig, jeg har optaget, hvordan ser det også ud og sådan noget. Og så bare være halvfærdig. Så er man altså godt med. Det er man altså. Det hjælper. Det hjælper sindssygt på det, i stedet for at skal sidde med det hele i aften. Og jeg har også lavet introen. De første få sekunder, hvor der står vlog, og det er sløret, det har jeg lavet. Introen er lagt ind, og så er der lagt video ud og klippet i stykker. Til og med her klokken 12. Og så det næste, I ser, det er så det her, jeg sidder og laver nu. Så på det tidspunkt har jeg fået klippet op til det, og det synes jeg er sindssygt lækkert. I stedet for, at jeg skal sidde med det hele klokken 5-7 eller sådan et eller andet, så er der ikke ret meget tid til mig selv. Jeg vil jo også gerne, det er mandag. Så dronen fungerer igen. Jo, ja, det var det, jeg vil sige. Dronen fungerer igen, og jeg har været inde på, det er altså så en af de ting, jeg godt kan lide ved nettet. At du har det i mobiltelefonen, du bare kan gå ind og så sige, dap dap, bestil. Jeg har bestilt 8 nye propeller til den. Så jeg er sikker på, at jeg ikke står i samme problem igen, for jeg har kun et sæt propeller, og det er kontra. Så ja, det kan jeg godt lide, det er smart. Så nu er der propeller på vej hjem, så vi ikke lige bliver udsat for det, at skulle den ikke kunne flyve, og man gerne vil have lavet nogle droneskud og sådan noget. Og det blæser bare ikke særlig meget i dag, det er så lækkert. Altså, lige nu, der har jeg bagefter, fordi jeg skal være 44, der skal forlade den by, jeg kører udenfor nu. Der skal være på den anden side. Så jeg kommer op til Storskolen lige omkring slaget, tror jeg. Så jeg er lige lidt bagefter, så derfor kan jeg ikke engang nå at stille mig op med den der, stå fedt rundt med den. Og næste gang, jeg sætter den op, ja, 100%, det gør jeg ikke der. Også selvom det ser mega fedt ud, når man kommer flyvende ud af noget. Nej, det bliver nede på jorden. Det bliver der, det bliver på asfalten, lige foran bussen. Så skulle der være nogen, der kører ind i måsen af mig, så kører de ind i måsen af mig og ikke maser mig. Fordi jeg står der og skyder dronen. Og så kan jeg stille mig herind bagefter, efterfølgende. Eller hvad det nu var, jeg ville. Men det der, det var for dumt. 70 cm til hver side, eller 70 cm i alt af åbning. Og så gør man lige det der. Det er for dumt. Det var en lastabel mælke, den over fra Maja Fjordsløs. Hvad skal der ikke med mælke, mælke? Ja, det kom. Jeg sagde, vi ses senere, så ses senere, i stedet for at blive hængende. Jeg har sat min lille pige af, den 12 tur er lige blevet færdig med, og er nu åbenbart på vej hjem, fordi jeg trykker en ny tur herover, og der kom ingenting, der skete ingenting. Tja. Jamen, så er det jo sådan der. Så kører vi bare hjem. Så sætter jeg mig lige ned og redigerer. Lige nu har jeg ikke lyst til at køre med dronen, for jeg ved ikke, hvor meget tid jeg har at gøre af. Køre med dronen, flyve med dronen. Så jeg tænker lidt, at jeg ved ikke, om jeg skal fortælle jer det, eller om jeg bare skal gøre de ting, jeg går og tænker i stedet for. Jeg ved ikke, om der er grund til at informere jer om, at og så lige så kommer der sådan en klip, men så kommer det langt længere hen eller på et andet tidspunkt. Det ved jeg faktisk ikke, om jeg skal lade være med at fortælle jer. Det er sådan noget ligegyldig info, men det er fordi, jeg tænker, at jeg synes, det er vigtig info. Lige nu er jeg presset i tid, for jeg ved ikke, hvornår næste opgave kommer. Så derfor vil jeg ikke bruge den her tid på at satse på, at jeg kan nå at flyve med dronen og nå hjem og redigere, inden jeg skal afsted igen. Så vil jeg hellere så sige, jamen ved du hvad, så sidst på dagen, sidst på ruten, når jeg satte det sidste skolebarn af, der har nemlig en fed idé nede. Så der kunne jeg godt tænke mig at se, om der ikke lige kunne blive overskud til det, hvis vinden selvfølgelig ikke lige pludselig tager til, og så bare smadrer det fuldstændig det, den håb, idé, ønske, jeg har. Jeg tror, det er moren der fra morgenen. Det tror jeg også, det var. Hun hilste også venligt. Jeg har sådan en mor, hun kommer, hun bor på gården herovre. Og hun er på vej op for at hente sine børn. Ja, lige præcis, for den blå Mercedes, den mangler derovre. Og det er sådan en Vitavrap eller sådan et eller andet. Og så fik jeg hullet. Nå, svindelig jorden til, eller vejen til med jorden. En Vito. Det er det, den hedder. Den hedder en Vito. Den bil, hun kører i. Det hedder en Caravelle. Hvis det er en transporter, så har de samme størrelse. Så ved du sådan, måske eventuelt. Jeg er ligeglad, om du ved det eller ikke ved det. Pointen er, der er 8 sæder i. 8-9 sæder i.
eller sådan noget. Det er sådan, at man kan have hele børneflokken med, hele familien på udflugt. Så kører man sådan en Vito eller en Caravelle, for eksempel. Og hun er på vej over for at hente sine børn lige nu og her. Om morgenen har jeg en mulighed for at møde hende, når hun er lidt presset, synes jeg, det føles lidt som om. Og her den anden dag, der havde jeg masser af god tid, og der kom jeg til at ligge foran hende. Så da jeg så, hun trække ud i mit sidespejl, altså derhjemmefra, der så jeg, hun trække ud. Så tænkte jeg, så ved jeg i hvert fald, at jeg lige skal holde ind til siden, når jeg får en mulighed. Fordi hun ligner en, der har travlt hver morgen. Og det er bare for at køre børnene fra gården, og så over til busstoppestedet, og så kører hun hjem igen. Og også på vejen hjem, der har jeg også mulighed for at møde hende. Nej! Er det dig, jeg kørte foran lige derop? Du havde da to hængere på, havde du ikke? Nå, så skal jeg så ligge efter dig hele vejen herude. Jeg lå også og hyggede mig. Det gjorde jeg. Det må jeg erkende. Ja, det var også forkert af mig at ligge og hygge mig. Vi ses ved næste tur, hvilket jeg ikke ved, hvad er. Men det kan godt være... hvad hedder den? Sidste skoletur, faktisk. Der er den næste tur. Men det vides ikke. Det finder vi ud af. Jeg endte så med at få ret i det, jeg sagde. Ikke angående fluen eller noget som helst, men angående den sidste tur. Den sidste tur blev den sidste tur for i dag. Så jeg har ikke lavet noget, siden jeg kom hjem der udover at redigere. Men den tog næsten også det hele, og så havde jeg lige 5-10 minutter på Facebook. Så var det for i dag. Så jeg er på vej op for at hente min klokken 3 børn, kan jeg nok hellere bedre kalde det, fordi der er jo en blanding af store og små børn i alle... Skulle til at sige farver, det er det så heller ikke. Det er hverken farver eller store børn, eller... Jamen, jeg ved simpelthen ikke, hvad det går ud på. Jeg synes bare, jeg siger en masse mærkelige æv lige i øjeblikket, fordi jeg er orienteret og koncentreret om det, jeg egentlig skal. Hurra for det. Der kommer en sikke. Der kommer en indtil længere nede. Hvorfor køre rundt med... Ej, du er fandme da dusk. Kører på en tohjul, altså en knallert, en scooter, en motorcykel, tunen, hvad det sådan er. Man har hjelmen på albuen på armen. Hvad fanden hjælper det, hvis lort det styrer dig? Skal du ikke der, din hjerne den sidder, og du så flækker kraniet, så er du sgu da nok lidt træt af det bagefter, tænker jeg, at du ikke havde taget hjelmen på. Ej, den sad skide godt på. Og du kan sgu da heller ikke nå at tage den på, hvis strisserne de kommer kravlende op bag på dig, så når du sgu da ikke se det, før det er for sent. Du skulle have taget den på, du skulle have haft den på, du skulle... What the beep? Less walking, more driving der, going that direction der. Vi ses senere, når skolebørnene afleverer. Yee, mointling. Så jeg er færdig med skolebørnene. Og alle er kommet rigtig godt hjem. Alle er blevet fordelt ud over det hele. På nær en. Han valgte at simpelthen lige lave... han gik mere i panik, end han gjorde så meget andet. Fortæl mig nu bare gerne, hvad det er, du vil. I stedet for, han gav mig halve forklaring, og så stak han af, og så kom han... jeg skal lige hen, og så skal jeg lige... Hvad sker der? Jamen, han vil gerne med en kammerat hjem, og hans bil... Jamen, altså... Min kollega, han står der og slår sig med den dreng der. Jeg tror ikke lige, han tager afsted nu og her. Og han mangler at få den barn der ind også. Så tror du, de kører sådan lige umiddelbart? Nej, vel? Så stop nu lige, og så, hvad er det så, du skal hente? Jamen, det er min taske. Jamen, den skal du kun hente, hvis det er, du får grønt lys til at tage med ham hjem. Hvis du ikke får lov til det, så er der ingen grund til at hente din taske. Altså, rolig nu. Træk vejret. Vi skal nok finde ud af det. Det var han, det er han ikke lige. Det er han ikke lige. Der kan man godt se det, der er det HD-barn med mig. Ja, der er nogen, der er mere hærdet af ADHD, eller hvad hedder det, hårdere ADHD-ramte, end mig selv. Så det er lidt spøjst et eller andet sted lige at mærke det på kroppen. Og det er jo ikke mig på min krop, jeg mærker det. Det er jo, eller jo, det er fra deres udsenderafdeling til min modtagerkrop, ikke? Det er lidt underligt, det er det. Men sådan er det. Så ham fik jeg så ikke med hjem, fordi han fik lov til at lave en legeaftale, som de kalder det. Altså samvær med sin kammerat, alt efter hvor gammel man er. Men altså, det er jo sådan set det for i dag. Frustration over en drone, der crashede lige heromme bagved. Og så ellers bare derud, ja. Ud over stæberen, som man siger. Det var mandag. 100%. 100% mandag. Og det gik ud over min drone. Men... Det er sjovt nok, hvorfor jeg egentlig tænker, det kan jeg godt lade sig gøre, jeg kan bare sende den ud af døren, fordi det har jeg kunne før. Jamen, det var måske mere held, end det var forstand, Brian.
Sådan noget siger man ikke. Det gider vi ikke høre på. Det er trælsen med folk, de siger sådan noget. Så jeg vil sådan set køre hjem af, redigere det her, få noget at spise, og så prikke Kirsten lidt i øjnene, tror jeg. Så mit navn er Brian, og det her, det er Den Danske Brummebas. Min kanal. Velkommen til. Det her, det er mit lille hygge, jeg kan godt se dig. Der er nogle ting, der sådan ligesom går igen, måske. Mit navn er Brian, det her, det er Den Danske Brummebas. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. Og morgen så længe.